Kom så, Mads! Man kunne bare se det med noget over hele. Kom så, Mads! Kom ud! Har du været i boldbold? Det går ikke. Ikke lad ham styre det, Mads! Kom ud derfra! Det gjorde Tino nok, hvis det var den næste. Tino, hundebandegodt. Mark, du er så hård på dine bokser. Du er så hård mod dem, du møder. Det må det altså ikke være. Jeg har den, jeg har filmen. Og jeg vil gerne se det. Så du slemt, hva'? Ja. Og det så med, men det var sjovt sagt over. Kom så, ikke sådan bare sådan. Kom nu, Mads. Så ud efter det, du røver mig lige på det. Så gør jeg så over der. Det er Anne vildt ud. Det sagde jeg også. Lige anden der fandt jeg ud af rigtig, hvordan han voksede. Der fik jeg lige. Det var også det, vi så snakkede om mig, Mads. Tror jeg, den der vinder. Jeg gjorde præcis, hvad jeg sagde. Er det ikke rigtigt, jeg sagde, at vi går ud først, og så tager det sindssygt stille og roligt. Det gjorde jeg, så stod bare i første uge og fik et par og sådan noget. Hvor de finder ud, og så der havde jeg ham sindssygt godt. Eller sådan set, hvad han gjorde. Ja, også det var godt nok flot. Hans øje var godt nok flot. Så altså ikke i hånden, du var helt. Jeg fik ham to bare med sammen. Jeg synes, det fedeste, det var de der nye hos mig. Jeg havde to, der var godt. Den kunne du også godt se. Du kunne se alt sammen. Så du var bare klar. Jeg så det. Du bare lave noget andet, der filmede mig ned hurtigt. Jeg lægger den ind på YouTube. Godt, men jeg vil gerne se den. Ingen fri. Du kan bare se den bagefter. Når masserne er færdige. Er der ikke mere at træne i dag, Pelle? Jeg vil gerne bokse mere. Syg hoved. Ud med stolen. $1 million baby. Okay. Kom så, Mads. Hold midten, Mads. Ja, Mads, hold midten. Eller, tag midten. Ej. Sindssygt, man presser over os. Se, han slår den. Slår med hjælp, Mads. Voks jo ordentligt. Det der gjorde han også. Godt. Godt, Mads. Vi vil, Mads. Godt, Mads. Han rammer dig slet ikke, Mads. Ja, prøv at se, han rammer dig slet ikke, mand. Kom nu først. Ja, han gør det godt. Kom så, Mads. Bliv ved. Godt, Mads. Sid i dig. Kom nu, Andreas. Det er godt. Du kan sagtens, Mads. Kom så, Mads. Kom nu, Mads. Sid i dig. Ikke lad ham gøre det, Mads. Bare ud af den med det samme. Kontra, Mads. Højre. Mads, han gør det altså godt. Jab. Kom nu, Mads. Kan jeg godt? Ui. Kom så, Mads. Og så jab, Mads. Kom først, Andreas. Træk vejret, Mads. Husk på raden, Mads. Kom nu, Mads. Du kan sagtens. Kom så. Parade, Mads. Mere speed på, Andreas. Mads, husk til parade. Du kan godt, Mads. Kom nu. Lige det sidste. Kom så, Mads.
Godt, Mads! Skal ikke have lov til det der? Giv mig et sving, når han kommer. Skud ud til siden og giv mig et sving. Godt, Mads! Ud til siden, ud til siden, ud til siden! Så man gjorde med, så ramte han lige. Godt, Mads! Så kører til hende. Boks med ham her. Jeg vil gerne tage en gang med dig. Nej. Jeg sparer. Jamen, det skal jeg også. Jeg sparer med Asger på et tidspunkt. Jeg har også sparet med. Det var ikke sjovt. Jeg sparede 5 runder med ham, det var ret fint. Han er sjovt bare mod Asger. Jeg har også godt lidt bare mod. Han var fysisk stærk, men det er ikke nogen problem for dig. Fuck, jeg er nede over det sammen. Ja, han er fysisk stærk, men det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er virkelig sjovt at svare med. Så Mads, lige før. Han gør det godt, Mads. Han svarer på rundt, så fandme bare straffe, når han kommer ud. Det var godt, at du træner. Hvis hun gør til træning, der kan han jo gå flere er omgang. ikke næsten Mads, der er foran, fordi ham der slår rigtig meget, men Mads han rammer. Det er jo ikke. Op og skrå! Bare de ikke her. Det er ikke den. Kom så, Mads! Og så Mads til sidste omgang. Bas, Mads! Det er sidste omgang, ikke? Din gas, Mads. På din bas. Kom så, fisk! Godt, Mads! Kom så, Mads. Ja. Sådan der, Mads. Ja, Mads! Sådan der. Bliv ved, Mads. Godt, Mads! Han slår egentlig meget, han rammer det overhovedet ikke. Godt, Mads! Ud af den, ud af den! Kom nu, Mads. Jab. Ja! Ja. Han er god lige nu. Han er rigtig god. Og så Mads, det sidste, mand. Det kan du godt. I bliver for ivrig, Mads. Bob. Andreas, kom nu! Kom så, Mads. Jab. Andreas, det er ikke overtrædelse. Lad os ind og overtage. 3 stod. Ud, Mads! Ud! Ja, godt! Kom nu! Fortsæt! Op med paraderne, Mads. Godt, Mads! Kom nu, Mads. Andreas, kom nu i gang. Det er dig, der rammer ham. Godt, Mads! Bliv ved. Kom nu, Andreas! Bliv ved, Mads. Det er dig, der rammer ham, Mads. Kom nu, Mads. Han skal ikke have lov til det der. Kom nu. Ja, mand! Det var god den sidste der, han kan ramme lige. Overtag Kom nu, løbet, Mads. Mads. Godt, Mads! Straf ham, når han kommer. Du kan godt. Lige det sidste. Giv det sidste. Kom rundt. Smart! Kom nu først, Andreas. Andreas, kom først. Mads, op og Godt, Mads! man laver det. Rundt! Ja! Godt. Bliv ved, Mads. Bliv ved. Og så Mads. Kom nu, Mads. Han troede helt åben, mand. Ja! Han skal ikke have lov til det der. Godt. Fuck, det må være Mads, hårdt. overtag lidt. Han gør det fandme godt, Mads. Det må være Kom så, Andreas. Kom nu, Mads. Kom så, Mads. Kom nu, Mads. Op og Dyb. Så er det godt. Han er også meget, Mads. Han er. Mand. Det var hårdt, det der. Hvad? Han skal bare komme rundt med hver. Mads. Masse. 2 ups, mand. Du gør en gas, Mads. På din bas, Mads. Gasmask. Basmask. Det er fisseren. Det var fisbasmask. Fisbas, Mads. Fuck, han er kold. Kondi, mand. Ham der. Han er ikke engang færdig. Er han ikke færdig? Han er god på hånden. Det er det, jeg siger. De kører den sidste omgang uden handsker. Ja, værsgo. God kamp. Det var en udmærket kamp. Ja, det var det. Det synes jeg også. Han klarer en godt kamp. Ja, god kamp. Rødt hjørne, Mads Jensen, Græsted Gilleleje, 25 point. Blåt hjørne, Andreas Baldersen, BK Kelly, 25 point.